Jeg har nu fornyet gangen, badeværelse og soveværelse. Nu er det på tide, at vi går til husets største og nok også mest centrale rum, stuen. Men lad os gøre, ligesom vi gjorde i den sidste episode, og se rummet, som det ser ud. Og der er nogle små ting, vi kan gøre ved det. Og de små ting skal gøres. Så det er det, jeg går i gang med nu. Imens vi fornyer, så rykker vi altså ikke på det her over. Fordi det her over, det står her. Fordi det skal væk. Det skal ud til mit opmagasineringsrum. Så derfor så står det her. Og jeg har ikke andre steder at stille det. På nuværende tidspunkt. Så er vi nået til stuen. Og der er allerede sket lidt herinde, som I nok kan se. Jeg har fået hængt den der op, siden I så min house-tour. Og det er simpelthen en skovplakat, hvor at, ja, der er en plakat, det er et tæppe, hvor der er en billede af en skov på, og jeg synes, det er så hyggeligt. Men nu skal vi selvfølgelig også have gjort resten af lejligheden her, eller resten af stuen, hyggelig. Og vi skal selvfølgelig starte med at rydde op. Så jeg tænker, vi klapper, og så ruller op herinde. Så 1, 2, 3. Ah, det var ikke højt nok. Så. Jeg har rullet op her. Og så bliver det bordet tørret af. Nu håber jeg, at Francis Fjord husker at sætte det hele timelapse. Ja. Det er så galt, det er ikke ret meget mening at sige. Nå. Lad os lige få lukket den her dør, så vi kan se det hele. Hey. Hvad skal der en knæ til den her? Ja. Ja, det kan I ikke se. Jeg kan lige prøve at vise jer det. Der var sådan to knager. Selvfølgelig, der skulle fluesmækkeren der hænge. Det skulle den der. Lad os starte med at finde duen. Jeg var nok hellere at sige duene. Men jeg har fundet sådan et... Ja, jeg tror egentlig, det er et tørklæde. Nu fik vi lavet sofabordet og spisebordet. Mangler kun lige en enkelt stol her, men det kommer. Den mindste dreng der, han kommer til at stå der i lang tid, fordi det er hans plads. Men jeg tænker, nu skal vi lige have flyttet den der derover til. Og så er det samme med, hvad hedder det, motionscyklen selvfølgelig. Så. Thank you.
Sådan. Og min omrokering, den foregår selvfølgelig i timelapse. Så let's a go. Så fik vi gjort det. Nu er min plante kommet derop og står i stedet for. Nu står der så ingenting i vindueskarmen mere. Det kommer der til igen på et tidspunkt. Mit bord synes jeg ser rigtig, rigtig flot ud nu. Og mit sofa-bord synes jeg også ser rigtig, rigtig flot ud. Og jeg synes også, at det her er kommet til at se rigtig, rigtig pænt ud nu. Det ser rigtig normalt ud for mig. Altså sådan, mere sådan, at der er og bor nogen her i stedet, for det bare er en tilfældig måde, det er sat op på. Fremtidsshow her. Jeg glemte at lave en afslutning. Det er jeg ked af. Jeg håber, at I nød videoen. Husk at like, abonnere og kommentere, hvis det er det, I har lyst til. Og ellers ses vi det bare igen i næste afsnit. Det er det, folkens. Hej hej.